om relativpronomene. På dansk kaldes det også for henføringsstedord. Der er 5 henføringsstedord på engelsk. Det er who, which, whom, that, whose. Når man bruger en af de her ord til at binde en hovedsætning og en bisætning sammen, så bliver det til en relativ bisætning. Og det er forskellige, hvilke pronomen man skal bruge, og der har vi så valgt at komme med 5 forskellige eksempler på, hvornår man skal bruge hvilke pronomen. Vi har nogle forskellige regler til de forskellige ord. Vi starter med who. Det bruges altid om mennesker. Og så bruges det også om nogle dyr, men det er kun, hvis man har en speciel relation til de her dyr, f.eks. kæledyr. Og vi har et eksempel her. My cat who came back from my grandmother is very beautiful. Så har vi which. Så har vi which, som bruges om alt andet end personer. Det er f.eks. ting eller begreber, og så også dyr, dem som man ikke har en speciel relation til. Og et eksempel er, the house which is blue is very old. Så er der that, som bruges om både dyr og mennesker, men kun i definerede relativsætninger, hvor det præciseres hvem eller hvad der tales om. Eksempelvis har været et eksempel, som hedder the ball that was missing has been returned, hvor at that her, det er subjektet og henviser til ball. Så er der who, som bruges om mennesker, men kun når whom er genstandsled i sætningen. Så er der et eksempel, der hedder the girl whom I gave a ring has run out of me. Det næste relative pronomen, det er whose, og whose bruges om ting og mennesker, og det er en genitiv form, og det svarer til det danske hvis. Her er vores eksempel er my friend whose cat I'm looking for is on holiday. Og der er det genitiv, fordi at vennen ejer katten, så man bruger whose. Ja. Det er meget svært at tage komma i en relativ bisætning. Man sætter kun komma, når man vil angive nogle ekstra oplysninger, som ikke har nogen relevans for sætning eller nogen betydning. Vi har 2 eksempler. Det første er the girls who were good looking easily got married. Og her sætter man komma her, fordi at deres udseende har ikke nogen betydning for, at de let blev gift. Og i vores andet eksempel, der hedder det the man who left was my father. Og der skal man ikke sætte nogen komme her, fordi at det er meget, der har det jo relevans, at det er manden, som gik, der var hans far. Så derfor, men sidst kan det også være et definitionsspørgsmål, så det er meget tricky, men ja, sådan her sætter man komme her i en relativ besætning.